Altså, jeg fik jo det her træthedsbrud, hvor at knogletætheden i knoglerne, den var så dårlig, at foden den brækkede af sig selv. Og det fik jeg så to gange. Og før det, så havde jeg godt lidt på fornemmelsen, at jeg havde påvirket mit hormonelle system så meget, at jeg fik udeblivende menstruation. Det var egentlig der, at det gik op for mig, at der var noget galt. Der skulle noget drastisk til, før Natalia Kok-Rude fik øjnene op for, at ikke alt var, som det skulle være. Jeg oplevede rigtig, rigtig meget træthed, og jeg oplevede også, at jeg begyndte at trække mig socialt. Folk omkring mig havde også ligesom lagt mærke til, altså i hvert fald min familie, at jeg var enormt irritabel. Jeg mødte til træning uoplagt, fordi jeg bare var nedbrudt, og det har jeg lært af nu. Som eliteatlet går mange af hendes timer nemlig dagligt med badmintontræning, og det høje aktivitetsniveau kræver et stort energiindtag. Jeg kom jo herind til Team Danmark som 15-årig og blev introduceret for en helt ny form for måde, at man skulle agere på, som nu når man skulle være sådan rigtig atlet. Man blev målt og varet og fik fysisk træning. Og alle de ting, det brugte jeg måske mere som en kontrol, i stedet for som jeg bruger det nu, sådan et redskab til, hvordan jeg kan optimere. Jeg ville bare være den bedste, så jeg trænede alt for meget i forhold til, hvad min krop kunne holde til. Så det endte faktisk med, at jeg var, kan man sige, modarbejdet fuldstændig og nedbrudt det hele. For at leve ikke den nødvendige energi, er der tale om begrebet relativ energimangel i sport, eller i daglig tale REM-S, og det kan i sidste ende have store konsekvenser, som Natalia Kok-Rude erfarede på egen krop. Til at starte med, der handler det nok mest om, at man skal acceptere, at der er et problem. Det havde jeg rigtig svært ved. Og det var nok også derfor, at jeg også får det over to gange. Fordi at den første gang blev jeg ikke helt sådan, og forstod ikke helt, hvor alvorligt det egentlig var. Men da jeg får det anden gang, der omlægger jeg næsten hele mit liv. Men med fokus på problemet, er der heldigvis hjælp at hente. Jeg blev selvfølgelig sendt til diætist, hvor vi fik omlagt en hel kostplan over flere omgange, fordi det er ikke bare lige noget, man ændrer. Før jeg blev opmærksom på det her system, der spiste jeg ikke kulhydrat, og jeg spiste heller ikke mejeriprodukter. Og det vil sige, at jeg får ikke den samme kalk, som mine knogler for eksempel havde brug for. Hvis jeg vidste, at jeg havde bare nedbrudt min krop og fik de her træthedsbrud, så havde jeg selvfølgelig også ændret det noget før. Nu har jeg bare lært lektien, og så må jeg tage det med, jeg har lært. Og i dag er Natalia Kok-Rude kommet problemet til livs, med mærkbare resultater til følge. Fra nu af, der spiser jeg efter vores, man kalder det Y-tallerken, hvor man også får kulhydrat ind. Og jeg får mine restitutionsmåltider efter træning. Ja, så får jeg kosttilskud i form af kalk og jern. Jeg møder glad ind til træning og har overskud og energi, og så giver det en masse lyst og drivkraft til at fortsætte sin udvikling.